Moonboons natlampe giver et blødt, justerbart lys og er nem at betjene. Før du bruger den første gang, skal du oplade natlampen i cirka en time. Mens den oplader, vil den lille indikator ved siden af USB-C-porten blinke orange. Når lyset bliver grønt, er natlampen fuldt opladt. For at tænde natlampen, skal du blot trykke og holde midten inde i 3 sekunder. Derefter kan du justere lysstyrken ved at holde midten inde, indtil lyset føles helt rigtigt. Natlampen kan nemt placeres, hvor du har brug for den, ved hjælp af silikoneremmen. Og når du er færdig med at bruge natlampen, trykker du bare 3 gange på midten for at slukke den. Rigtig god fornøjelse.